I'm friendly. I'm gonna leave. Yeah, okay, cool. Yeah, okay. No problem. Han er friendly, Jan. Og vil ikke skyde, og så videre. Men han har altså sit våben med... Der kommer han til jer. Han er egentlig den der, hvor jeg sidder og kigger hen nu, Mark. Kan du se det? Ja, jeg kan også se ham. Han er friendly, jeg synes det er fint nok. Han vil join os, så... Det kan vi godt. Jeg er frisk, hvis han... prøv at se, hvad der sker. Are you playing alone? Yeah. Do you wanna follow us? Do you wanna follow us? Han skyder! Der er bare en god hus. Ja. Kan vi gøre en eller anden bygning her? Men kan du ikke tale til mig, fordi jeg kan høre mig her? Jeg går forbi om at snakke. Hey guys. Han kommer ind i... Are you friendly? We're friendly, yeah. We're friendly, yeah. What? We're friendly. Friendly. Don't shoot me, don't shoot me. Do you guys have any food? I don't know. Here. Jeg mangler i hvert fald ikke noget mad. Jamen, der er en brønd lige herovre. Nå, men skal vi komme videre? Oh, great. Thanks, man. Good luck on the surviving. Yeah. Take it easy, boys. Mm-hmm. Lad os håbe, at vi ikke kommer til at dø på nogen der. Men de har jo nok løbet politistationen. Ja. Jeg kan ikke forestille mig, at der er noget derinde. Det er der med andre nede derinde. Skal vi være sikre på, at de kører efter os. Og der står en zombie-bugge herinde. Det var det ikke de første i lang tid, vi havde mødt som at være friendly? Jo, men de kunne heller ikke rigtig gøre noget. Vi havde våben, det havde de ikke. Hvis de havde våben, havde vi havde de nok ikke gjort. Og der, han kommer ind nu. Han kommer løbende ind til os nu. Han kommer løbende ind til os. Rolig. Accidental fire. No worries. Okay, sorry. Can I help you? Ja, jeg tror, de vil prøve på at tage os, ellers var de kommet tilbage. Så er det bare til at skyde. Næste gang de kommer op, så skyder jeg.